Og velkommen igen. Min computer lige crashet. Det gør den nok af sikkerhedshensyn. Den er brændende varm, kogende varm her. Så fryser min computer. Klokken er 10. Jeg tror bare så en dag lige pludselig, så starter den altså ikke op igen. Det eneste jeg kan gøre, det er at holde powerknappen nede, så man tvinger til at slukke. Det var jeg ikke engang klar over, man kunne gøre. Det var en på min YouTube-kanal, der forklarede, at man kunne gøre det. Når en computer låser, så kan man trykker man på power-knoppen, og så holder man den bare nede hele tiden, indtil den lukker ned. Ellers har jeg simpelthen pillet batteriet ud. Det gjorde jeg. Det gamle, det kan man ikke gøre mere på de her. Man kan ikke bare pille batteriet ud, så man ikke kan få lukket sin computer ned. Så kan man ikke bare pille batteriet ud. Man kan selvfølgelig tage strømmen fra, sådan at den slukker efter en dag eller sådan noget. Men jeg var ikke klar over det der med powerknappen, men jeg tænkte på lige at smøre et eller andet nu. Men jeg vil lave det der kartoffelmos, vil jeg lave i eftermiddag, ikke for sent, for jeg gider ikke stå klokken 6-7 i aften i en 30 grader varm lejlighed. Og lave det der. Der er to skiver brød her, det er fint nok. Lad os tage en, lad os tage en pakke med op. Jeg har brugt noget af meget af alt det der rugbrød, der ligger og fylder her. Der er nogle koteletter her. Og hakkebøf. Det kan vi tage op til i morgen. Man skal lige vente lidt, fordi det der sovs kan jo godt holde sig på dagen, når der er åben. Så man skal også, selvom jeg har meget kød, skal også spare på det. Du skal ikke spise hver dag. Du skal ikke have kød hver dag. Du skal have hver en tredje dag eller sådan noget. Så jeg kan tage den rugbrød op, nej. Prøv at putte den rugbrød ned igen her. Så skal jeg have tømt rugbrødene fra den her hylde her. Så der kun ligger kød og sådan noget her. Der er jo kun den par grupper her. Jeg står med kamera i hånden her. Jeg gider ikke at rode med det nu. Bare en lille video der. Jeg vil kigge videre der, hvordan man spiller det der nye spil, jeg har købt. U-boats. Så kan vi åbne min... Det er gurker, har stået, jeg ved ikke, hvad nærmest stået der et år. De har virkelig stået her lang tid. Jeg håber ikke, den har været åben. Lad os så åbne den så. Nu vil vi se, om den er nærmest stået, men de holder så lang tid. Jeg har åbnet 14 dage i køleskab. Uåbnet. Ja, den er produceret... 26.8.2019. Den er, ved du, kan jeg ikke spise. Den er stået 31.8.2021, den er så nu. Ved du hvad, den spiser jeg ikke, den her. Det, jeg tror ikke, jeg kan åbne. Det koster altså ikke særlig meget her. Hvis jeg har haft den åbne for et år siden. Den må vi smide ned med deres. En del glas, vi skal ned med nu her. Lad os lige få samlet og stikke ned i min flaskekurv. Lad os lave en flaskepose til det der. Der er der tre tomme flasker, der er 9 kroner. Det er cyklet ned, og så der kommer der ingen mere sikkert. Så cyklet ned på fredag og køb 2 billige colaer og 2 saftevand til weekenden. Lad os lige lave en pose til glascontaineren her. Nej, det kan være, jeg har haft den her åben for et år siden. Jeg vil ikke tage chancen. Yes. Men YouTube-penge kom i går, og fik betalt min mor over halvdelen af skylder.
Og så har jeg gemt 800 til mig selv. Jeg skylder stadig min mor også mere end de 800 kroner. Men hun kan ikke få alle mine penge. Jeg er nødt til at have nogle penge selv. Der er ikke nogen, der bare kan få alle mine penge altid. Jeg er så nærmest 55 år. Jeg bliver nødt til at have adgang til nogle penge, hvis jeg bliver syg. Jeg kommer på hospitalet, eller sker en ulykke eller sådan noget. Jeg kan ikke bare komme på hospitalet og have 30 kroner i min pung eller sådan noget. Så kan jeg jo ikke, kan jeg ikke noget som helst. Først så kan jeg jo ikke engang komme på hospitalet. Jeg skal have en taxa eller sådan noget. Jeg skal faktisk også have sådan et fake abonnement. Sådan et, at jeg kan komme frem og tilbage til hospitalet, hvis jeg ingen penge har. Så det er... Jeg tror endda også en fake abonnement. Det er at inkludere også en førstehjælpskasse eller den her. Men jeg skal ikke have mere, jeg skal betale på nu. Så du er nødt til at vente til næste år eller med alle mulige ting. Jeg skal ikke have regninger nu. Så jeg må bare satse på, at jeg ikke er syg eller kommer ud fra en ulykke. Nej, jeg bliver nødt til at have et par tusind kroner. Jeg er nødt til at have 4-5.000 kroner på min bankkonto altid. Og 1.000 kroner i min pung, eller 2.000. Jeg er nødt til at have nogle penge på mig hele tiden. Så det er det, jeg lige vil prøve på at gøre nu. Jeg gemmer simpelthen bare mine penge nu, til jeg har 3-4.000. Så køber jeg ikke, selvom jeg har måske 4.000, så køber jeg ikke nye ting. Så må jeg vente til, jeg har 7.000 eller 5-6.000 eller sådan noget. Jeg kan ikke blive ved med at købe. Hver gang jeg har 3-4.000 på mit bankkonto, så kan jeg ikke blive ved med at købe et eller andet, reol og kasser. Så jeg er nødt til at have adgang til nogle penge, hvis jeg bliver syg eller sådan noget. Så det er det, jeg skal gøre nu, og så til november får jeg måske 2-3.000 tilbage af mine varmepenge. Så vil jeg have et par 1.000 kroner der, så må jeg prøve at holde den derfra, så jeg har 4-5.000 altid. Altså når jeg har mindre end 5.000 kroner på min bankkonto, jamen så skal jeg ikke købe noget. Jeg kan ikke blive ved med at gå og købe. Så jeg har nærmest 0 kroner. Også hvis jeg skal have en bil og sådan noget, så skal jeg mindst have 10.000. Jeg skal have 10-15.000 kroner mindst hele tiden. Så jeg kan lige få lavet noget for en 5-6-7.000 på min bil. Hvis der lige pludselig skal laves noget, så skal jeg også have 7-8.000 kroner til at få lavet noget på min bil, okay? Nej, det kan være, at det lige skulle skiftes. En bremser ude eller hjul eller sådan noget, det koster jo ikke 7.000, men det koster et par tusind. Det kan være, at der skal skiftes lydpot, eller skal lys i forlygter, eller sådan ting, der går i stykker. Det skal jo være lys på bilen, jo. Men der er nogle ting, hvor man jo lærer at lave selv, som at skifte olie og vand, skifte tændrør og sådan nogle ting. Sådan er det, hvis man kører sådan en gammel bil til 15.000 kroner eller sådan noget, så skal man jo ikke være bange for at begynde at skrue på den, jo. Men jeg skal ikke begynde at skille en bil ad, så jeg ikke kan finde ud af at samle den igen, jo. Nej, så er sådan en vandkøler og sådan noget. Man kan jo nok se, hvordan det er sat på.
når man skiller noget af fra sin bil, jamen, så kunne man jo tage sin kamera, ligesom jeg har her. Tag et kamera med, og så filme det, når man skiller noget af. Så kan man da se lidt, hvad man har gjort. Altså, man skal skifte en kølerslange eller sådan noget. Det er jo nogle spændbånd på den måde, man skal. Det kan man finde ud af. Man kan jo nærmest se, hvordan det er sat på nogle gange. Ja. Men hvis det er sådan noget inde i motoren, så kan man jo ikke lige lave det selv, ja. Men man kan ikke bare lige skrue et hjul af og skifte en bremse. Der er også alle mulige slanger og kabler og sådan noget. Det skal jo sædes rigtigt. De skal også justeres og sådan noget. Man kan ikke bare tage det af på altid måske. Men sådan noget der med at proppe vand og olie på en bil og sådan nogle ting, skal man nok lære selv og selvfølgelig. Så er der også nogle, der er sådan en drivrem, der nogle gange skal skiftes. Der er sådan en drivrem på bilerne, de skal skiftes efter sådan noget vis interval. Køler, væske og muligt. Jeg ved det ikke, jeg har ikke haft en bil nu. Men hvis man har en bil, så kan man jo ikke have en tom bankkonto, man skal have penge til at flytte den og sådan noget. Man skal have sådan noget vejhjælpsabonnement også. Hvis nu bryder sammen, jamen, så skal den jo flyttes til et eller andet sted hen, et værksted eller på lossepladsen. En autoophugger, hvis bilen bryder sammen inde i København, ja. Så skal man til at ringe efter hjælp, og så skal jeg også selv, skal man selv med taxa efter en masse ting, så man skal have nogle penge i hvert fald. Så det er det, jeg prøver på nu.